So here we're filming, yeah. So this is Ton and this is Daniel, and they moved in now at the mill, and I'll swap into Danish now because you don't mind. Goddag kære familie, det er hernede fra, og hernede fra møllen. Jeg er altså ikke sikker. I'm not sure that this is working. Yeah, it is working. No, so it is working. Okay, so no problem. So I just wanted you to say hello to the new people moving here, living here. Ton and Daniel, which we always did before. You're still in English. Oh yeah, I'm still in English. Sorry, that's because I'm like. Ja, så her ser I sådan hvad der er sket. Der er kommet ny ovn op, og så er der også kommet et tørrestativ. Og det gamle komfur det er på vej ud, og det gamle, det gamle arbejdsbord. Og der er kommet en stort klæder op, en af mine sengetæpper. Og så er jeg altså flyttet over på den anden side, og der tager jeg så lige over. Det er koldt udenfor, men ikke så koldt. Og vi er på vej til Paris, og nu skal I se, hvordan det ser ud. Så nu er vi inde i mit nye hjem, og faktisk dejligt varmt. Her er min arbejdsplads. Her er brændeovnen, og I kan se, at det blafrer derinde, og har jeg faktisk knap 17 grader nu. Her ser I sørme også lige nogle små billeder, som I måske kan huske. Og her er indgangen til tårnet, og et af mine billeder, og her er vinduet med udsigt ud over grunden, som I ikke rigtig kan se, fordi der er for meget modlys. Men det er ret skønt, og jeg nyder det meget. Heroppe er mit nye soveværelse, hvor jeg har, som jeg har sovet i de sidste 4-5 nætter. Og mit tøj, det er som sagt, det kan I se, ikke rigtig i orden nu. Men her får I et vy af hele stuen. Og så kommer der altså til at være ovenpå også, hvor der kommer til at gå en trappe op her, hvor sofaen står lige nu. Op her lige for øjeblikket er det lukket til, fordi der ikke er færdigisoleret op ovenpå. Men det kommer der så, når Henrik kommer tilbage. Kan I have en rigtig glædelig jul, og vi snakkes ved, ikke? Okay, stort knus til alle tre.